Jamen goddag, og velkommen tilbage. Jeg er fucking smadret, så vi skal bare videre, som altid. Nå, vi skal have fat i mit sværd og mit skjold i hvert fald. Det er noget af det første, vi skal have fat i. Der ligger sgu lige sådan en pet i Soul Gem. Den nupper vi da lige. Og så sætter lige sværet i igen. Det var ikke meningen. Prøv, jeg skal ikke engang derind, skal jeg? Hvor skal jeg hen? Jeg skulle slet ikke have ind, eller hvad? Nå, vi skal videre. Fuck det her sted. Det ligner det der sted, hvad fanden det hedder. Det ligner sgu da det her sted, hvor man møder ham der Fælde i huden der. Det er sgu da også det her sted. Er det? Hvad fanden er det her for noget? Hvad fanden er det her? Hvad er det for noget? Lexikon. Hvor fuck fik jeg den fra? Nå, den havde jeg jo bare til at starte med. Det er fint nok. Hvad skal jeg? Skal jeg bare trykke, eller hvad? Hold da kæft. Det er ligesom ved cirkus, det her. Men jeg forstår det ikke. Hvad skal man? Skal jeg gøre noget, eller hvad? Ikke lige. Hvad fanden det her ligger ud på? Kan man sidde på dem der? Nice. Men altså... det forstår jeg ikke en skid. Hey. Hvad skal jeg? Jeg skal trykke på den der, eller hvad? Hey, nu lyser den. Hvad skal... så kan jeg trykke på flere knapper. Igen. Fuck with Nizzle Jizzle. Så var der kraftedeme også noget inde i. The Elder Scroll. Elder Scroll Dragon. Superb. Elder Knowledge. Alduin's Bane. Nå, så skal jeg bare ud her. Read the Elder Scroll. At the Time Wound. Det vil sige. Kan jeg ikke bare læse den her? Var det ikke nemmere? Hvor fanden er den egentlig henne? Elder Scroll. For satan, det er fancy. Hvad sker der? Jeg kan ikke se en skid. Hvad foregår der? Hvor er du fjernet lort? Hvad sker der? Nå, det var bare lort. Ja, vi skal ud. Ja, vi går sgu bare ud, gør vi. Satan. Jeg er fandme rusten i dag. Kæft, jeg er fucked. The highest mountain in all of Tamriel is Skyrim's throat of the... Og så jeg ikke mere. Hvordan kommer man ud? Bare håndtag her. Så skal vi bare fast travel the whole fucking way hen til... Hvor skal vi hen? Vi skal op. Vi skal op til Throat of the World. Sikke en fin hjelm. Den må vi godt nok have endnu en gang. Okay, fuck, han er creepy. Time shudders at its touch. Ja, hvad skal jeg? There is no question. You are doom-driven. Kolgon Akatosh. The very bones of the earth are at your disposal. Ja? Then fulfill your destiny. Take the scroll to the... Hvorfor er der lys her? Do not delay. Alduin will be coming. He cannot miss the signs. Jeg tror lige jeg gemmer her. Synes jeg kan mærke på det hele. Hvad? Books. Elder Scrolls. Så kører vi! Hvad sker der? Jeg har aldrig set det her før. Learn the dragon and shout from the Nord heroes. Jeg kan ikke se skid. The fuck? To
Today, Alduin's lordship will be restored. But I honor your courage. Krithwolf Akrin. Die now in vain. For Skyrim! Står han bare og bliver flamed. Så kunne det kraftigt lige passe, han bare døde. Hvem fanden er det? Fuck, det er awesome lavet, mand! Hold kæft, for ser det åndssvagt ud, det der. Hvad? Hakon! A glorious day, is it not? Var det ikke Alduin? What else is there? The battle below goes ill. If Alduin does not rise to our challenge, I fear all may be lost. You worry too much, brother. Fanden er det? Victory will be ours. Why does Alduin hang back? We've staked everything on this plan of yours, old man. He will come. He cannot ignore our defiance. And why should he fear us? Så for satan! Nu får I pik! Well, four of his kin have fallen in my blade Undskyld. alone. Hvad fanden er han af? None have yet stood against Alduin himself. Both Sori, Birka. They did not have Dragonrend. Once we bring him down, I promise, I will have his head. You do not understand. Alduin cannot Be slain like a lesser dragon. He is beyond our strength. Which is why I brought the Elder Scroll. Well, dear, we agreed not to use it. I never agreed. If you are right, I will not need We it. will deal with Alduin ourselves. Here and now. We shall see soon enough. Alduin approaches. Jamen ham der, er det den gamle Dragonborn eller hvad? Be it. Hvad så Alduin? Fuck, rent til. Let those that watch from Sovngarde envy us this day. Hvad sker der? Word of power learned? Jeg har ikke engang gjort noget. Fuck, han ser nice ud. Knowing your final fate. If I die today, it will not be in terror. Hvad? Jeg troede fandme, hun døde. Kom nu, slå ham nu bare ihjel, så vi kan komme videre. Be free! Nå, okay. Så blev hun lige reddet i stykker. On the wing. Sister Hawk, grant us your sacred breath to make this contract heard. Begone, World Eater. My words with older bones than your own. Break your perch in this age and send you out. You are banished. Okay, han burde bare være fuldstændig toasted. Hvad fanden blev jeg også ramt? Sker du det? To the last. You are banished. What the fuck? Så blev han lige banished. Work. Super. Did it. Yes, the World Eater is gone. May the spirits have mercy on our souls. Altså, kan jeg for fanden ikke snart komme til at spille igen? Yay! Kommer vi ud igen, det er fandme lækker. Defeat Alduin. What? Hvad skal jeg? Jeg skal forhåbentlig ikke slås mod ham allerede. Hold! Die now and await your fate in Sovngarde. Jeg tror lige, jeg gemmer igen, ellers så dør jeg sikkert. Ellers så dør jeg. Jeg dør. Lost food, you are
Oh, I know it. I know Dragonrend. And it's right here. Ah! Get the fuck down. And you are fucked. Nu skal jeg satan bruge min power, det kan... Hvorfor er det, jeg aldrig kan bruge den? Det forstår jeg ikke. Power can be used once a day. Men der er der gået en dag, er der ikke? Er der ikke? Men det er som om jeg aldrig nogensinde må bruge den mere. Hvad sker der? Nå, pis. Jeg kan sgu da ikke nakke Alduin. Fuck, han er stærk. Fuck. Jeg skal simpelthen have noget liv her. Og så tager vi lige den og den. Og så kører vi. Hvad sker der? Skal man ramme ham direkte? Hold. Hvad fanden bliver han af? Jeg kan ikke se ham. Hvem af dem er det? Ej, det er den forkerte, jeg skød på. Hold nu kæft. Kom her. Jeg kan ikke bruge det. Kom nu. Hvad fanden er han af? Where the fuck did he go? Vi har ham. Let's take him down. Alduin, du kan ikke noget. Bare rolig. For sat! Du kan i hvert fald bide din lille satan! Fuck, han skader så meget, og det er virkelig ulækkert. Det må han venligst gerne holde op med til en anden gang. Hvad er det for nogle sten, der vælter ned over det hele? Hvad fanden foregår der? Nå. Så er vi klar til, at han kommer ned igen, tror jeg. Skal lige have noget... Ja, altså. Min våben, ikke? Er det ham der, eller er det ham der? Det er ham der. Det er ham der! Ham tager vi. Nu er bare ikke noget mana til at tage liv. Det er lidt træls. Og så rammer jeg ikke. Hold nu. Hvad sker der? Skal det ramme mig, din idiot? Der har vi ham. Hvordan bruger vi bare en pile? Her. Hold! Jeg kan ikke ramme en skid! Skader heller ikke en skid. Hvor rammer det mig? Hold! Fuck, han er latterlig. Han er OP. Fuck, han er OP. Helt vildt. Kom nu, din lille satan. Jamen, hvor er han? Han flyver rundt ud over det hele. Er det ham derovre, eller hvad? Ja! Can't do shit. Jeg kan godt lide, at han selv lander. Det er ikke sådan en magi, der trækker ham ned. Han lander bare. I'll be fucking you up. Dø nu for fanden. For sjål. Jeg kan godt lide den drag, der den hjælper mig. Det er faktisk ret nice. Fuck, det er fed! Hvor fanden er han af? Alduin, where the fuck are you hiding? Sker der? Det brænder! It's burning my ass. Han flyver deroppe, men jeg kan ikke rigtig få fat i ham. Jeg tror først, han skal holde stille, før jeg kan bruge det. Der! Yeah! Yippee! Så hvis han bare lige lander, så kan jeg lige fuck ham op. Og jeg prøver lige at gemme her. Jeg er sikker på, at hvis jeg dør, så starter vi her. I will feast on your soul in Sovngarde. Hold nu op, jeg står og skyder. Ja. Fuck, jeg mistede meget stamina. Det er som om han ikke gider dø. Han kan ikke bare dø. Jeg rammer ham igen. Hold. Nå, så ramte jeg ham, gør jeg ikke? Jeg fik ham fandme. Fuck, hvor nice. Hvad sker der? Jeg tror lige, jeg tager noget liv, inden han kommer. Nå, land han lige oven i mig. Land han lige oven i mig. Hold! Hold nu! Nej, hvad fanden sker der? Jeg har ikke noget skjold. Hvad så? Det er nu pænt grim. Sådan er det jo. Nej. Hold kæft, hvor har han der meget liv. Hvad sker der? What the fuck is happening for that?
skal jeg lige have med liv, inden han slår mig ihjel. For satan. Hult da helt kauft. Kom nu ned igen, din satan. Den har du ikke lige set komme, hva'? Hvad fanden ramte det også dig? Hvad fanden? Jeg troede, det var ham den anden. Nå, hvad fanden laver jeg ham der? Ham skal jeg ikke skyde. Eller skyde. Slå. Kom nu ned, for fanden. Så jeg kan fuck you up. Det er et søvn. Hold nu. Du skal bare dø. Ja. Han har mistet meget liv, mand. Er du sindssyg? Han mister meget liv nu. Kom nu! Kom nu! Fuck, det er awesome. Han er næsten død. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. Dør han ikke? Nej, jeg dør! For helvede! Lad den 2 sekunder. Sådan der. Nu er jeg fandme lige klar! Skal have noget liv, mand. Skal have noget... Jeg har slet ikke skid. Food. Den der giver mad. Den der gør. Den giver liv. Den giver liv. Den giver også liv. Det giver ikke en skid liv, det her. Points of health. Points of health. Points of health. Bla bla bla. Stop. Points of health. Så hvor... Det er min mad, der redder mig. Jeg æder det bare. Der er kraftigt med meget. Han er lidt sulten, ham her. Sådan der. Hvad så, Alduin, hva'? Den var ikke så slem. Eller... Den var ikke så heldig. Glem det. Glem det, glem det, glem det. Jeg er slet ikke vågen i dag. Hvad så? Får han et slag til. Anyone else? Jamen, du er fucked. Sådan er det. Prevail against me. I will outlast you, mortal. Er han ikke død, eller hvad? Jeg tror, han døde. Kongrach, you truly have the voice of a Dova. Alduin's allies will think twice after this victory. Nilivrach hin moro. True, this is not the final Kongrach victory, but not even the heroes of old were able to defeat Alduin in open battle. Alduin always was Pachlok, arrogant in his power. This should shake the loyalty of the Dove who serve him. Yes, one of his allies could tell us. Mat Mahus, but it will... Perhaps the Hafkasayun, the palace in Whiterun. Dragon's Reach. It was originally built to house a captive Dova. A fine place to trap one of Alduin's allies, Hold. Yes, but your Sum is strong. I do not doubt that you can convince him of the need. Nej, det gør du sikkert ikke. Yes, this was ages ago, you understand. There were more of us then. Before the Bruniki, The Arkivi came and killed all my Zem. I used to visit him. Jeg ved godt, det er kedeligt at sidde og glo på, at jeg bare sidder og hører, hvad han siger. Men jeg har aldrig sådan hørt det her. And captivity. Tiraz Sivaz. He did not even remember his own name. I do not. Ej, men for fanden, hvor du der snakker, så hold dog kæft, mand! But the Bron... Ej, jeg gider ikke høre det her. Det tager simpelthen for lang tid. Men altså... This was ages ago, you understand. Ja, hold nu din kæft, for fanden. Vi skal videre. Hvorfor siger han det samme, han lige har sagt? Hold nu din fucking kæft! Hold kæft, en abe, mand. Nå, vi skal hen. Vi skal hen til Whiterun. Så, for helvede. Ram nu det lort. Okay, der. Så! Men, vi går lige her.
Hvad fanden foregår der derom? Hvad fanden foregår der? Hvad fuck laver alle soldater derom? Heard they're reforming the Dawn Guard. Vampire hunters Det har jeg fandme aldrig set før. De alle som står fuldstændig klumpet og bare er nariske ud over det hele. Nå, vi skal have en. Dragon's Reach. Dragon's Reach. Kunne I høre det? Det var lyden af sejr. Sejrherren. Nu vælger vi alt på bordet en gang til. Sådan der. Så har vi gjort det. Hvad skal jeg? Det gider ikke se på dig. Hvor fanden er han henne? Hvor vi sætter os lige på tronen. Sådan der. Så er vi fandme nede med kongen af Whiterun. Selvom det ikke er kongen. Hvad fanden er det, det hedder? Hvad fanden er det nu, han hedder? Jeg kan faktisk ikke huske. Ham der, den store der. Og vi snakker ikke om hans... vi snakker om hans... Hold nu kæft. Vi skal også lige finde ham her et eller andet sted. Det var der, han hedder Jarl. I must have misheard you. I thought you asked me to help you trap a dragon in my palace. What you're asking for is insane. Impossible. You want me to let the dragon into the heart of my city with the threat of war on my doorstep? Yeah. All to it. The World Eater himself. But how can we fight him? Doesn't his return... I don't know about such things, but I heard... Now what's this nonsense about trapping a dragon in my path? I want to help you, Dragonborn. Ulfric and General Tullius are both just waiting for me. Do you think they will sit idle while the dragon is slaughtering my men and burning my city? No. I can't risk weakening the city while we are under the threat of enemy attack. What do you didn't have to worry about, Then I would be... But getting both sides to agree to a truce will be difficult. Maybe. What of the Grey... If the Greybeards were willing to host a peace council, then maybe Ulfric and Tullius would have to listen. Aye, Dragonborn. Maybe you can stop the dragons and this war into the bargain. Super. Now, if you don't mind, Season unending. the city to keep. Skal vi satan nemme ud herfra. Det kan jeg fandme nemme godt fortælle jer. Men eftersom at den her episode den er rimelig kedelig, fordi der er rigtig meget snak og sådan noget, så tror jeg faktisk at vi gør den lidt længere end den normalt er. Altså episoden ikke glem det. Vi skal videre. Vi skal videre. Vi skulle lege med tallerkener, hvis jeg bare lige kunne komme forbi. Så løber vi. Hvorfor skal man en trap en dragon herinde? Det forstår jeg slet ikke. I saw something near Shimmer Mist Cave to the northeast. Some kind of creature, small and wicked. Never seen its like before. Okay. Jeg er sgu da ligeglad. Vi skal bare videre. Vi skal videre. Det er lige meget. Det er ligegyldigt. Wearing heavy armor or using heavy weapons will slow you the fuck I down. worry about the other settlements in the whole. Okay. Nå, men jeg tror faktisk lige, at jeg vil hen og købe... Jamen, det kan jeg ikke, fordi det er nat. Fuck. Prøv at vi prøver lige at vente i 10 timer. Det var så lige 10 timers video. Let's go! Håber stadig I er med. Så jeg på at købe en masse iron ingots. The Blessing of Talos. Der har vi jo svinet for satan. A lot of steel to shape. What did you got for sale? Gods be praised. Der skal jeg ikke ind, jeg skal herinde, jeg skal have iron ingots. Sådan, flyt dig. Eller flyt dig, gå væk. Gå langt væk. Skyforge, skal jeg have iron. Hvor er de henne? Nej, jeg skal også bruge det der, hvad fanden det hedder. Det der leather shit der. Har han ikke også sådan noget? Gods be praised. Gods be praised. Leather strips.
Soldaten, flyt dig! Eller ikke flyt dig. Gå væk! Igen! Så skal jeg have den der Iron Dagger der. Sådan der. Nå, så skal vi videre ned til ham den anden, som også har noget. Og lege med. Hvad er det egentlig vores mission er lige nu? Jeg tror ikke helt jeg har fulgt med. Hvad fanden foregår der? Hvad skal jeg? Hvad er det her for noget? Der var en lækker ko med masser af hår på. What is it, orc? What's up, girl? What are you doing? What's up, man? Jeg håber, du er en mand. Do you get to the Cloud District very often? I don't claim to be the best. Nej, jeg er pisselig. Jeg kan du holde din kæft. Jeg skal bare have nogle ting. Iron Ingot. Hvordan fanden kan hun stadig snakke? Du skal holde din kæft, skal hun. Hold nu de. Jeg er faktisk temmelig ligeglad, så du kan bare fuck af med dig. Hvad fanden sker der? Nå, jeg har alt for meget lort på mig. Går vi lige hen og laver det her om. Sådan, og så laver vi nogle Iron Daggers. Så fik vi da næsten en gratis level, kan man sige. Hvis du lige gider fuck off, så jeg kan bruge den her, det vil være rigtig lækkert. Ja, hold din kæft. Nu skal jeg videre her. Skal vi slippe det her svær? Blade Sword. Steel Ingot, det har kun én. Skød. Kan jeg kun gøre det en gang? Hvorfor skød? Det får da lidt mere damage. Ej, hvad fanden laver jeg på? Skulle jeg have brugt det andet svær, jeg har? Jeg skal sikkert bruge en masse andre ting. Andre ting. Ja, Dragonbane. Quicksilver Ingot. Ja, prøv bare det her. Sådan her. Det er fint. Hold nu din kæft, og lad mig sælge nogle ting til dig. Weapons. Blessed Iron Sword. Fuck. Nå ja, for fanden, det er jo ikke mine ting. Mine ting, de er jo hernede. Så kommer vi ned til alt det lort her. Det var fandme ikke meget, det var Iron Dagger. Orkish Bow. Jeg kan ikke lige se. Nej, den er sgu ikke bedre end den der. Nej, ring. Ud. Pickaxe. Steel Dagger. Ud. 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 For fanden har jeg alt det her lort på mig? For fuck har jeg begge dele? Ud med det lort. Dragonbane, apparent, blah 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 blah. Four shoes, high press, blah blah blah. Touch of the blood. Den kan vi lige så godt sælge. Det kan også den der. Ingot, blah blah. Ja, sælge lort. Det er fint. Let's go. Hvor skal vi hen? Hvor skal vi? Hvorfor skal det? Hvor skal vi? Vi skal hen. Vi skal ud på mappet. Så skal vi hen til... Hvor fanden skal vi hen? Hvor fuck skal vi hen? Hvor skal vi? Hvad sker der her? Hvorfor er der så mange... Talk to Eingeir. Jamen det gør jeg så. Så går jeg hen og snakker med Eingeir. Eingeir! Nå, hvad skal vi indenfor? Det skal vi da. Vi skal ind og kigge, hvad de laver herinde, de her gamle mænd. Om de har et sexorgie, eller hvad fanden de har i gang i. For det vil fandme være nasty. Nå, hvor fanden... Er der en anden dør, vi skal ud af, eller hvad? Siden den viser den vej. Det ser sgu da lidt mærkeligt ud, det der. Der var bare en dør herovre. Det vidste jeg faktisk ikke, der var. Der. Nice. Det vidste jeg ikke. Hvor er det rødt herude? What the fuck? Hvad fanden laver de deroppe? Hvordan kommer man derop? Er der ikke en dør, eller hvad? Man kan slet ikke komme derop. What the fuck? Er der en dør derinde? Hvordan kommer jeg derop? Nå, her. Go! Fucking sweet! Så er vi toppen, eller hvad? Ja, det er jeg fandme. Alduin, we heard the Dragonrend shout from here. You defeated him. Yes, but he escaped. I need to find his portal to Sovngarde. I thought it was him. We saw him flying. After your battle. I need your help. I need to capture a We are dragon. not warriors. What is overlooked in the Dragonborn is not permitted to any. Need your help You to stop the war. misunderstand our authority. The Greybeards have never involved themselves. I see.
The dragon will lead Lead you us to to Alvin, Alvin, but without the Jarl's help. Both sides respect the Greybeards. They will listen. Paarthurnax has made the decision to help you. But it's the road we have to walk. Even the Greybeards must bend to the winds of change. So be it. Tell Ulfric and General Tullius that the Greybeards wish to speak to We will them. see if they still remember us. Are you ready to host the Peace Deliver the Council? message to the warring parties. Ej, så skal jeg rundt til alle de fucking people og snakke with them all. Hold, jeg kan ikke engang komme. Nå, jeg kom herned. Super. Hvad fanden har jeg lavet dernede? Ej, jeg kan sgu da godt tage dig hen. Det tror jeg faktisk godt, jeg kunne. Fuck, hvor dumt. Hvad fanden er en hegn? What? Hvorfor skal jeg betale bounty? You have committed crimes against Skyrim and her people. What say you in your defense? Det var sgu da bare en høne. Smart man. Det var sgu da bare en fucking høne. Slap dig af. Den er i hvert fald pipet for sidste gang. Eller pipet, kugget. Nå, så er vi her. Det var min plan all along. Let's go. Prøv at se der, man kan slå på dem her. Sådan der, så skal vi sætte nemme via, skal vi. Nå, Logitech. Snak om. He's a true Nord. He'll come around. Yeah. We've intercepted Hold Courier. Only the kæft. foolish or the courageous approach a Jarl without Without summons. Fuck, han er Do I træls. know you? I was at Helgen. Yeah. Jeg har slet ikke snakket med ham endnu. If I'm not mistaken. Greyloft's alive. But he has... I'm always looking. So long. And what would you have? Hold nu din kæft, jeg skal snakke med dig. Yarmark. It's about time They turn their gaze from the heavens back to our bleeding homeland. What do they want? Your ass. They want to negotiate a truce until the dragon menace is dealt with. I have the greatest respect for the Greybeards, of course. And the dragon The attacks dragon are attacks growing are plague. But I can't Come, afford politics to are... be weak. Politics be damned, can't Elden has agree. returned. Alduin, the world eater of... And if it isn't true, well, then the fight to free Skyrim goes on. Either way, I don't see the use in talking to the Empire. You speak truly, Dragonborn. Sometimes the grubby bit. Besides, it will be good to see High Hrothgar again. So we'll come to the Peace Yes. Council. I'll just tell you Super, what det er godt, min dreng. Så smutter jeg lige over og snakker med Jarl of... hvad fanden hedder det? Whiterun? White to the fucking run. We be talking shit! Det var ikke mig, der råbte. Det er fandme ked af, hvis det var mig. Det var ikke mig, der råbte. Det er fandme ked af, hvis det var mig. Det snakker jeg om. Nå, nu skal vi ind til Solitude. Så kører vi. Så kører vi. Så skal vi bare hen til... to the main. But where the fuck is the main? Er han helt deroppe, eller hvad? Hold up there. Shit, main. Løb jeg lige deroppe, det kan jeg godt sige. Fletching suits me. It's difficult and sometimes tedious, but a well-made arrow strikes forth like the fury of a god. Super. Det var lige det, jeg havde lyst til at høre. Hvad sagde den, Ulrik og Bo? God. Vampire hunters or something. In the old fort near Riften. Might consider joining up myself. Ja. Nå, så er vi her i hvert fald. Nu skal vi bare en gang. Hvad fanden? The road to Whiterun's not safe these days. Lots of travelers just disappear south of Dragonbridge. Planning an attack on Whiterun. Okay. He'd be Prøv at se, man kan bare høre, at de står og snakker med dem, som jeg burde have hørt inden alt det her. Jeg har slet ikke været her og snakket med dem. Speak to Ulrika. I suspect we could use someone like you. That's not why I'm I here. see. Then there's nothing further to discuss. If you the Greybeards. What do those old hermits want with me? Ved du hvad, det er pisse lige meget det her, som han siger. Det er sådan en kedelig politisk pis, og jeg hader politik. I'll be the judge. Fair enough. That's what comes of trying to win. Most from the Imperial City are... Yes. Super, fine. så kører vi. Come to this Report, sir. Greybeard Council. Every day more join his cause. Riften, Dawnstar, and Kom nu. Winterhold. Yes, så kører vi. For satan.
Satan, at det tager lang tid, det her. Det er fandme kedeligt, når man bare skal rejse rundt og snakke, rejse rundt. Det er fucking kedeligt. Og sådan er det bare tit i det her spil. Hvad siger du, hva? Ja, fucking ligeglad. Vi skal videre. Vi skal hen til... Hvor fanden er The Greybeards? De er jo lige her for søren da. Vi cutter! Hvad satan, du er jo en gammel mand. So, you've done it. Men of violence are gathered here in these halls whose very stones are dedicated to... Jeg kan ikke se nogen. I should not have agreed to host this council. The Greybeards have no business involving ourselves in such matters. Don't worry, I'll get them to agree to peace. They're not, but take your seat at the council table. Hvor fanden er bordet? Hvor er the council table? Er det herinde? The fuck? Hvordan fuck kommer jeg derind? Hvad her? Nej. So, Arngeir, is it? You know why we're here. Are you going to let us in or not? You're not invited here. You're not welcome here. We have as much right to be at this council as all of you. More, actually, since we were the ones that put the Dragonborn on this path. Were you? Hubris of the Blades truly knows no bounds. Delphine, we're not here to rehearse your grudges. The matter at hand is urgent. Alduin must be stopped. You wouldn't have called this council if you didn't agree. We know a great deal about the situation and the threat that Alduin poses to us all. You need us here if you want this council to succeed. Hvad fanden kigger han på? Very well. You may enter. You may enter. Så følger jeg bare dem, fordi jeg kunne ikke selv finde vejen. Så gå dog! Hvad fanden laver I? Gå nu! Hvad fanden glor du på? Så går vi fandme. Nå, vi løber bare. Jeg ved godt, hvor det er. Det er lige ham. Her var det. Så sætter vi os lige her. Vælger lige her krus her. Det er super. Sådan der. Så er nogen, der ikke får noget at drikke. Sæt jer. Så plads. Mine ærede herskaber og kvinder. Now that everyone is here, please take your seats so we can begin. Sit the fuck down. I hope that we all come here in the spirit You insult us by bringing her to this negotiation. You're Chief Talos Hunter? That didn't take long. Here, here. I have every right to be at this negotiation. I need to ensure that nothing is agreed to here that violates the terms of the White Gold Concordat. She's part of the Imperial delegation. You can't dictate who I bring to this council. Please, if we have to negotiate the terms of the negotiation, we will never get anywhere. Perhaps this would be a good time to get the Dragonborn's input on this matter. Yeah. By Izmir's beard, the nerve of those Imperial bastards, eh? Think that I would sit down at the same table with that Thalmor bitch. Either she walks or I do. Maybe so, but bringing her here is a deliberate provocation. Tullius needs to know I won't be pushed around. Ellen, where should go? Well said. Very well, Ulfric. Enjoy your petty victory. The Thalmor will treat with whatever government rules Skyrim. We would not think of interfering in your civil war. Hvad fanden glor du på mig for, din gamle gris? Fanden da. Unlike your Imperial friends here. You're lucky I respect the Greybeard's council, Galmar. Legate, we represent the Emperor here. Sorry, sir. Jeg kan ikke godt huske, hende hun døde, da jeg spillede de der sidequests en gang. Hun har slet ikke været her, så hvis det var rigtigt. Here we go.
The only reason I agreed to attend this council was to deal with the dragon menace. There's nothing else to talk about. Unless the Empire's finally ready to renounce its unjust claim to rule over the free people of Skyrim. I knew he wouldn't be able to resist. A temporary truce to allow the Dragonborn here to deal with the dragons, nothing more. Hvad fanden?